siger du, skal hun giftes, eller? Nej, hun har fødselsdag. Hvor gammel tror du, hun bliver? Jamen, jeg tror, hun bliver 60. Jeg tror, hun bliver 50, og hun er selvfølgelig socialrådgiver. Hun er 42 år gammel. Jeg tror, hun bliver 40. Jeg tror, hun bliver... Ja, 25. 25. Ja, 25. Hvad tror I? 40. Okay. Hun bliver ikke 40, det gør hun ikke. Og hun stemmer selvfølgelig radikalt. 33. Jeg tror, hun bliver 39-40. 50. Det ved jeg ikke. 50? Hun er... hvad er hun? Hun er midt i 40'erne. Jeg tror, hun bliver 40. Jeg tænker... 45 måske. 40 år. Hun er... 55. Hvilken bil har hun? Jeg tror, hun har en Toyota Aygo. Det kan godt være svært. Det kan være svært. Nu kører vi selv i Citroën jo. Ja. Det kunne jeg også godt forestille mig, hende Citroën, eller... Ja... Hvor tror du, hun rejser hen på ferie? New Zealand. Hun tager der til Tenerife. Hvad hvis du skulle se hende i et tv-program? Hvad skulle det så være for et tv-program? Hvis jeg skulle se hende i et tv-program, så skulle det helt klart være Wipeout. Hvad tror du, hun godt kan lide at se i tv? I tv, jeg tror godt, hun kan lide at se de der boligprogrammer. Som der bliver vist, hvem der bor hvor og sådan noget. Jeg ved ikke lige, hvad de hedder. John Wayne. Og hvad laver hun i sin fritid? Fritiden? Har hun en eller anden hobby, hun går meget op i? Nej, det skulle ikke undre mig. Det er et spørgsmål om, hun maler lidt. Hun er sporty. Hvad tror du, hendes mand laver? Hendes mand. Jeg tror, hendes mand, han er tømrer eller noget. Hvad tror du, hun arbejder med? Sosu-hjælper måske. Jeg tror, hun er måske socialarbejder eller skolelærer. Ja, hvor så? Sekretær eventuelt. Sød ud. Hun arbejder med socialt. Hun er nok inde i kommunen. Jeg tror, hun er på et kontor. Hun er ansat i retten. Ja, hun er sygeplejerske. Hvis det skal være helt ærligt, så vil jeg sige nok pædagog. Jeg tror måske, hun ligner en socialrådgiver eller sådan noget i den stil. Jeg tror, hun er kontordame. Okay. Sidder nede i socialforvaltningen eller sådan noget. Hun kunne godt være bibliotekar. Hun er garanteret et eller andet pædagog, socialrådgiver eller et eller andet. Lærerinde. Jeg tror, hun er inden for det offentlige. Jeg ved ikke, om hun er inde i kommunal politik. Hun kan være mange ting. Hun kan arbejde som bogholder. Er det ikke hende nede på legetøjsbutikken?